Hallo alle sammen. Mit navn det er Janus Nabil Bagravi, og jeg er skuespiller. Jeg skal anbefale nogle teaterstykker her til Copenhagen Stage. Og det første, jeg vil kaste mig ud i, som jeg synes, I skal tage og se, og som jeg selv glæder mig til at opleve, det er Et dukkehjem af Henrik Ibsen. Det er godt nok et gammelt stykke, men jeg er totalt vild med det. Og Tue Biering, som skal instruere det, som er en fantastisk instruktør, som jeg har arbejdet meget tæt med. Han har simpelthen valgt at skifte scenografi fra en traditionel teaterscene og ind i en rigtig lejlighed i København. Og det synes jeg er rigtig spændende. Det næste stykke, Nothing, som bliver sat op på Teater V, det handler om en ung mand, som kravler op i et træ og proklamerer, at der er ikke noget, der betyder noget overhovedet. Og det finder hans klassekammerater så ikke i, så de mødes i hemmelighed og prøver at påvirke ham ved at ligesom bringe nogle ting frem, som skulle betyde noget. For mig så kom jeg bare til at tænke på min egen ungdom, og jeg vil rigtig gerne ind og genopleve og spejle mig i, hvordan det har været ung. Og jeg synes i øvrigt også, at vi skal huske at tage vores unge med i teateret. Så det synes jeg helt klart, I skal gøre. Det sidste teaterstykke, som jeg gerne vil anbefale, er nok måske meget af sådan lidt af solidaritet. Og grunden til, at jeg nævner det, er fordi Nassim Soleimanpour, som har skrevet det her teaterstykke, som hedder Nassim, har iransk baggrund, og da jeg selv har så lidt forskellige baggrunde, så er det sådan lidt i solidaritet. Og så oven i købet med det her stykke her, hvor det lykkes ham at skrive noget, der er så godt og nyt europæisk dramatik, som får lov til at komme rundt i Europa, og jeg kan forstå det oversat til 25 forskellige sprog. Så det er ret vildt. Gå ind på Copenhagen Stage og se, hvad der er, og gå med hjertet og med hjernen, og blive inspireret og overraske selv. Lad være med altid at tage det, I kender.